Godmorgen og hej til alle klimatosser og følgere på Plantebevægelsen. Jeg er på vej mod København. Jeg skal møde Jonas Gregaard, en af Danmarks bedste cykelryttere på landevej. Han kører på Astana sammen med to andre danske ryttere. Den ene hedder Magnus Kort, og den anden hedder Jakob Fuglsang. Jonas er meget klimavest. Han går op i, hvad han spiser. Og han er faktisk en af de her unge atleter, som kigger meget ind imod den plantebaserede kost. Og Jonas har skiftet komælk ud med plantedrikke fra Naturlig. Og det har gjort, siger han selv, performer bedre på cyklen. Han får ikke alt det her slim, som komælksprodukter godt kan give, når man virkelig skal topperforme. Og I tænker, det går jo hammerstærkt her. Jonas har sagt, han er kun lige ved at varme op nu. Det er godt, I kan høre mit åndedræt. Jonas, han både er uge 19 danmarksmester og uge 23 danmarksmester. Tidligere. Ja, nu skal vi ikke lige fornærme nogen. Det Jonas fortalte mig, inden vi skulle ud på dagens tur, det er faktisk, at det er hans hviledag. Så vi har kørt stille og roligt. Synes du også det? Nej. Det synes jeg overhovedet ikke. Jonas, han sådan, kigger på alle steder, hvor han sådan kan forbedre sin præstation på cyklen. Og det her med, at den plantebaserede kost egentlig er en af vejene, som du sådan kigger ind i. Og Jonas, hvordan kan du mærke, at det gør noget godt for dig? Jamen, det kan jeg jo mærke på mange fronter, ikke? Altså, nu har jeg prøvet at leve efter det i en del måneder efterhånden. Og jeg føler bare, at min krop fungerer bedre, og det især også inde på mælkefronten, kan jeg mærke, at det går meget bedre og opbygge kød ud med nogle af naturlige produkter. Det er jo noget af det nemmeste at gøre, fordi at de smager jo fantastisk. Alle jer, der har lyst til at se cykelsport, kom til Esbjerg, se DM i landevejscykling og hæppe på Jonas Gregaard. Jeg vil hæppe på ham. Jeg vil stå og råbe til jer lige så røde hovedet, som jeg er nu. fordi du kører sgu godt på cykel, Jonas. Hvor er det, du bor hen i Spanien? Det er Girona. Den er jeg rigtig glad for at bo i, og ja. Du kan også finde naturlige produkter i nogle af butikkerne dernede. Og det er jo faktisk rigtigt. Vi er jo kommet ind i Spanien med naturlige smørbar. Vi håber via Jonas Gregaard, vores naturlige ambassadør i Spanien, at vi kan få nogle flere produkter ind på hylderne. Men det vil vi kæmpe for. Ja, i hvert fald på mine hylder. Som et sidste spørgsmål, som professionel cykelrytter, hvor mange kilometer kører man over? Jeg har allerede nu har jeg kørt over 18.000 kilometer, ikke? Ja, men jeg kommer i hvert fald op over 40, ikke? Hvis ikke mere. Altså. Der skal I tænke på det ude, det er også klimavenlig transport, jo. Så håber jeg på at måske blive udtaget til Vueltaen. Det store mål for sæsonen. Nu tager jeg lige en skarp kop kaffe, og så er vi klar til at give den gas igen. Vi er ude herfra, Cranks & Coffee. Det kan godt anbefales. Ret fed cykelcafé. I Klampenborg. Jeg overlevede cykelturen, og det er jeg rigtig glad for. Det var en kæmpe oplevelse. Helt fantastisk at møde sådan en ung atlet, som kører på næsten 100% plant-based power. Det kan sgu noget, altså. Vi vil følge ham på Naturlig og Plantebevægelsen. Der vil I kunne se mere til Jonas og hans kamp mod stjernerne på landevejen, hvor han kører på Octane 100. Som er lige med naturlige plantebaserede drikke og andre lækkerier fra vores sortiment. Nu går turen hjem ud af det dejlige og skønne Randers. Og naturligvis ude på Tællinger. De har det rigtig godt alle sammen derude. Og rigtig god dag til.